Og mens vi i aften altså siger morgen til navnet TV2 Sport, så bliver der i morgen sagt morgen til en del headcoaches på NFL's Black Monday. Her er 5 af dem. I 2012-sæsonen har Barven Kaley og Hechan Gailey. Buffalo Bills coach fik en af de største i liga, Mario Williams, til for at kanøfle modstanderne. Men Bowlam Bills er selv blevet kanøflet gang og gang i år. Moin! Og Romeo, min Romeo, hvorfor er du så ringen? Du har godt nok kun herjen over post, men fy for hundi. Dit hold har fundet igen overdækkel. Kun 2 sejre har Kansas City kunne mønstre under Krenel, men det mest City har vendt spil, hvor man har haft mere lyst til at kytte skænk af det sin modstander, end af det sin medspiller. Moin! Men hvis der er igen træner i liga, der har dit fra nederlags pat, så er det da Browns patschirme. I morgen må han aktivere den brune muskel og lette sig fra at sige, for nu er du i. Browns har i 5 forskellige år post i 10 år. Pat er den ringeste i bund, og en mand med penge, Jimmy Haslam, vil have nyt krydderi i den fesen brune saus. Moin! Saus har den slettet for nok af i San Diego, hvor North Turner har skidt i en elle for sidste gang hos Chargers. Han er blevet kritiseret med en breezebælle til et halvbal de sidste 2 sæsoner, og nu går han lidt længere. 3 år og 0 slutspil, og trods af verdens værste division. Det slutter nu. Moin! Efter sidste sæson var Eagles nærmest så brandvarm, at han fik forbrændinger over revballe. Efter i år er de nærmest svaner, og efter 12 gode år og 2 elendig, må vi sige morgen til Andy Reid. Hold blev kaldet Dream Team, men et pelslæb fra Philly fik dem til at spille som slatten sig kan tåle. Morgen! Ja, man tror, det er løgn. Vi troede, vi havde fået det morgen, vi skulle have i den her sæson.